Hej alle sammen, jeg hedder Emma Martini, og jeg er Feminas madskribent. I denne uges madplan der kan I finde en opskrift på misosuppe, som er en rigtig lækker, sund suppe, der er lavet på misopasta. Det er en fermenteret pasta, som består af bønner eller korn, der som sagt er fermenteret, så det er super godt for vores fordøjelse, og så indeholder det masser af vitaminer og mineraler. Den her suppe den laver man rigtig, rigtig nemt, hvis man bare tager noget misopasta og rører sammen med noget sojasauce og noget limesaft og lidt revet ingefær. Så hælder man kogende vand over, og så har man den lækreste suppe, som man kan tilsætte masser af forskellige grøntsager og nudler til. Det er en rigtig, rigtig god, simpel, sund aftensmad, og jeg håber, I har lyst til at prøve opskriften. Husk endelig at tage et billede og brug hashtag Feminas Køkken, hvis I prøver suppen, så vil jeg rigtig gerne se, hvad I finder på.